Hej, vi skal kigge på karbohydraterne, også kaldet kulhydrater, og hvilke kemiske reaktioner de kan indgå i. Og vi har allerede set, at vi kan inddele dem i to grupper. Dem, der tilhører aldehyderne, også kaldet aldo, og dem, der tilhører ketonerne, også kaldet keto. Og den store forskel ligger altså i, om den her dobbeltbundne O, altså karbonylgruppen, også kaldet en oxogruppe, om den ligger ude for enden af kæden, som i aldehyderne, eller ligger midt inde i kæden, som i ketonerne. Og måden, vi skal kende forskel på det her på, er, at aldehyderne, de kan oxideres. Hvis vi bruger et mildt oxidationsmiddel, altså en forsigtig oxidation, hvor det carbon, hvor den funktionelle gruppe sidder, altså hvor oxogruppen her sidder, det skal gå op i oxidationstal. Og det kan vi lige tjekke, at det gør. Når vi kigger på sådan et carbon, så må vi kigge på, hvad der sidder rundt om, og følge de almindelige regler for at tildele oxidationstal. I sådan et organisk molekyle, der sidder også et radikal herude, som kan være alt muligt forskelligt, som regel i en eller anden carbonkæde. Men den ændrer sig ikke under det her, den her reaktion. Den er altså den samme carbonkæde før reaktionen, og det er den samme carbonkæde, der sidder herover efter reaktionen. Så den kan vi få lov til at se bort fra, fordi der ikke sker nogen ændringer, der sker ikke nogen elektronafgivelser eller optagelser. Det her C til gengæld, der sker ændringer. For det starter med at have oxidationstrin, eller oxidationstal plus 1, da det skal give 0, når vi lægger alle de her oxidationstal sammen. Efter reaktionen, ja, der bruger vi de samme regler. O har som regel minus 2, og H har plus 1. Og alt i alt, når vi ignorerer radikalet, så alt i alt skal det give 0, fordi der ikke er nogen ladning, der er ikke nogen plusser eller minuser. Så det må betyde, at carbon får plus 3 efter reaktionen. Så carbon er altså blevet oxideret, den er gået fra plus 1 herover til plus 3 efter reaktionen. Og samtidig er der så blevet dannet en carboxylsyre, som er den karakteristiske funktionelle gruppe, vi ser her med COOH. Ketonerne derimod, de kan ikke lave den samme reaktion. De kan ikke lave sådan en mild oxidation, fordi her hvor der står R, ja, der vil der jo sidde C'er, fordi en keton har netop karbonylgruppen her, eller oxogruppen, siddende midt i sin kæde af C'er. Så hvis der skulle ind og sidde et OH bundet til det her C, ja, så vil det betyde, at vi skulle til at bryde carbonkæden. Bryde den over her, klippe den over. Og det kan sådan en mild oxidation, det kan den altså ikke gøre. Den kan kun klare det, når det er herude, inden det foregår. Og det er det her H, der skal laves om til en hydroxygruppe. Så det er en måde, vi kan kende forskel på aldehyder og ketoner. Så måden, vi konkret vil gøre det her på, er ved at bruge noget, der hedder Fehlingsvæske, som er en blanding af kårioner, som normalt er blå, og så hydroxidioner, altså en basisk opløsning. Og når den blanding eller opløsning bliver blandet med, her har vi et aldehyd, hvor vi altså har det dobbeltbundne O ude i enden af carbonkæden, ja, så vil ske den her milde oxidation, hvor vi får dannet en carboxylsyre, og så får vi reduceret kobber, så kobber går fra oxidationstal plus 2, her når det er på ionform, til kun at have plus 1, når det er bundet her sammen med oxygen. Så kobber går altså ned i oxidationstal. Samtidig så bliver der dannet et bundfald af det her kobber-1-oxid, og det er rødt, som du kan se herude til venstre. Og det er altså kun aldehyderne, der kan lave den her reaktion.
Vi har et lille teknisk problem med den, og det er, at de her kobberioner, de er ikke særlig glade for at være opløst sammen med hydroxidioner. Når de er i opløsning sammen, så vil der ret hurtigt blive dannet noget kobberhydroxid bundfald, som er det mørkeblå her, og det vil ret hurtigt omdannes videre til kobber-2-oxid, som er det sorte bundfald her, og det er altså ikke lige sådan til at få has på. Så for at undgå, at de her forkerte reaktioner sker, så tilsætter vi nogle tartrationer. Det er dem, du ser her. Og de har to negative ladninger, som kan binde sig til de positive kobberioner, og dermed undgå, at det her sorte kobber-2-oxid bliver dannet. Så tartrationerne er med til at holde kobberionerne i opløsning, så kobberionerne kan få lov til at reagere med aldehydet, hvis det er til stede. Og det er altså sådan en lille trick, vi bruger, altså for at undgå, at kobber-2-oxid, det sorte, bliver dannet, så skal de her tartrationer også være til stede. Men det var lidt om forskellen på aldehyder og ketoner, og hvordan man kan analysere, om man arbejder med et aldehyd eller et keton, som man for eksempel gør, hvis man har to forskellige karbohydrater. Tak.